Ja, velkommen til dig, Claus. Tak. Og glad for at se dig. Og nu skal vi til at, ligesom at vende tilbage til de gode gamle tider. Og nu skal du fortælle om lidt den måde, I starter på nu. Jamen, det vil jeg også meget gerne. Og jeg vil gerne starte med at sige, at vi, man kan godt kalde det gå tilbage til gamle tider. Jeg synes nu bare, det er, at vi starter på en ny tid, men vi bruger noget af det gamle. Og jeg har jo i hvert fald både hørt og set, at, og også lært, at det er altid en god idé at bruge det, der virker. Og derfor så har vi valgt, at vi vil lave indendørs halvkoncerter igen. Og det gør vi den 27. februar 2015. Vi åbner dørene kl. 18. Og så cirka 19.30, der kan man høre pigerne fra Døsdrengene, Maria Bramsen og Anne-Dorte Michelsen, give den fulde gas, som de gjorde i gamle dage, når de var på besøg i Lillebetalen. Når så de har spillet os varme, og vi har været forbi baren, og vi har hygget os, så skal vi opleve noget, som vi ikke har oplevet før. Så skal vi nemlig høre UB40, et engelsk orkester, som har solgt millionvis af plader kloden over. Og der er jo ikke nogen, tror jeg i hvert fald, heller af vores lyttere og vores seere, som ikke kender Falling in Love, Red Red Wine, Kingston Town. Altså det er jo, tror jeg, titler, som mange vil genkende til at sige, det var dog alligevel fantastisk, at de kan spille i vores by, Middelfart. Det er det faktisk også, og det tror jeg, der er rigtig, rigtig mange, der glæder sig til at høre. Det er orkester, specielt det orkester, men også pigerne. Det er der noget, man kan sige, det er de gode gamle dage, der vender tilbage. Ja, altså jeg er enig, jeg tror faktisk, at der er mange, der godt kan lide, at vi laver det sådan lidt med noget udenlandsk og internationalt. Men man skal ikke gå forkert af, at pigerne de kan lave en god fest. Og så henvender vi os til publikum, som jeg selv kan huske, var med til at lave rigtig mange gode fester over Lillebæltshallen. Jeg håber bare, de kommer alle sammen igen. Ja, det håber jeg da også. Men der er jo ingen tvivl om sådan en, som er brugt det. Vi leverer jo nogle fantastisk gode koncerter sammen med pigerne. Ja, det har de gjort, og det... Nu har jeg selvfølgelig kun lavet en kontrakt, og jeg har ikke set dem længe og sådan nogle ting, men ja, de glæder sig, og det lyder som om, at de kommer for at vise, at det kan de stadigvæk godt, det her. Og så kan I jo selvfølgelig glæde jer til, at der bliver udsolgt. Jeg tror faktisk, at der bliver udsolgt. Der kan jo ikke være mere end godt et par tusind over i Lillebæltshallen. Ej, vi er det et par tusinde, som vi må lukke ind, og det gør vi gerne, og endda meget gerne. Jeg håber jo, at en billet koster 385 kroner plus et gebyr, og billetterne kan købes på midspar-80fest.dk, hvor man så kan købe sin billet. Og det må man selvfølgelig gerne gøre for at vise, man bakker op omkring det. Jeg synes jo også, hvis der sidder nogle unge mennesker derude og lytter, så er det jo en oplagt julegave det til forældrene. Ja, det kan man da godt sige. Og så kan man jo så også samtidig, når du snakker om julegave idé, hvor der er noget om i her til julemessen, vi begyndte salg af Rock Under Broen. Ja, altså den 30. november, søndag den 30. november i Middelfart Sparkasse på Torvet, der sælger vi Rock Under Broen billetter, og hvis vi har flere UB40 og pigerne fra Tøsdrengene, så sælger vi også dem selvfølgelig. Vi vil meget gerne sælge mange billetter, så vi håber på stor opbakning. Det kan jeg godt forstå. Og det er jo også et kæmpe navn, I starter op med til Rock Under Broen, og det vil jo ikke fortælle navn nummer to, som I aldrig har. Nej, altså det som jeg har, altså du ved, du er den første, der får det at vide, men jeg mangler kontrakten, så, og så er det jo Peter, der arbejder hårdt med det, og han gør alt, hvad han kan, så jeg håber meget, at vi i løbet af næste uge har et eller to navn mere til jer, og så skal I nok få dem. Ja, det vil vi gerne have, og det kunne måske også være sådan, at vi kunne nå at reklamere for det, inden I sælger de første, eller begynder at sælge de første billetter. Jamen det vil vi gerne have. Vi tror jo, at jo mere vi kan fortælle, og jo mere vi kan synliggøre, at vi kommer tilbage med stor kraft, altså jo bedre er det for os, og der vil vi meget gerne have jeres hjælp. Det er klart. Det vil vi også godt gerne være med til. Og vi har jo sådan ind imellem, hvis vi klipper rigtigt sammen, så har vi jo et par billeder, bruger Anne-Dorte og Maria Bramsen. Dem kan vi jo tage med og vise, hvem det er, de kan komme ud og møde. Jo, men det synes jeg gerne, I må også gerne spille et par af deres sange. Og så synes jeg, hvis du kan finde i arkiverne eller på nettet nu om dagen, eller hvad man gør, nogle af UB40's hits, så tror jeg, der er mange derude, der vil sætte og nytte lidt med i aften. Så held og lykke, kan vi godt sige, både til den kommende koncert og til Rock Under Broen. Jamen det får jeg selvfølgelig brug for, men jeg håber også meget, at det går vores vej, fordi at... Jeg synes faktisk, at vi laver et stort stykke arbejde, så det kunne være rigtig fint, at vi fik opbakning. Det har I fortjent nu. Jamen, du får tak for det, du vil være med. Det vil jeg meget gerne.
Og jeg vil fortælle jer alt, hvad jeg ved. Det vil vi også gerne høre. Tak.